Halløj, og velkommen tilbage til episode 2. Jeg har stadigvæk Obirix, Diego og Anders af et eller andet sted ude i hampen. Ude i Vildmarken. Episode 1 havde lidt dårlig mikrofonlyd fra mig, og det er simpelthen fordi, det var den forkerte mikrofon, der var sat til. Og det opdagede jeg først, da vi havde optaget de 30 minutter. Og det, vi kan ikke optage den igen, fordi så skal vi til at genskabe alt det her, og det ville være lidt mærkeligt. Så det er til at leve med, men det er ikke optimalt. Sådan der. Det er bare ikke optimalt. Det er bare ikke optimalt, mand. Hvad nu? Jeg tror, I løb sammen dig, Anders. Nej, det har I gjort. Jeg har lige været tilbage til at tømme ud, jo. Skal vi lave sådan et to mellemrum her, Steven, så vi kan gå imellem de forskellige ting? Ja, vi laver to mellemrum imellem træerne. Ja, vi skal godt finde ud af, hvad vi skal bruge som... Prøv at vente, inden med at blande træerne. Skal vi ikke lige lave så de 8 høj indover et eller andet? Bare jord, jeg er ligeglad med vaden, bare så det ikke er kæmpe træ, vi skal op i fjernen. Jo, vi kan bare gå ud og finde nogle af de der birketræer, jo. De bliver ikke højere, end de er. Så behøver vi ikke dørt og sådan noget. Der er en skov. Jeg har altså et mening på dig. Jeg har ikke minimap på den her. Hvordan fanden får man... Ah, jod. Nå, man, jeg har lige fået et nyt minimap. Eller nyt map. Der var 2 apples her. Der er der bær og... Hvis vi går mod sydstien. Syd? Syd, det er jeg på vej hen. Jeg mener, jeg har lagt nogle birketræer ind i kisten. Vi kan lige prøve at kigge, om der er birketræ saplings. Er der nogle birketræ saplings? Åh, hold det hæft. Yeah. Der er oak saplings, greatwood saplings, det giver ekstra point. Sweet. Jeg skulle syd på. Eller var du skrevet, Jacob? Jeg er på vej til syd. Okay, så det klarer du. Der er ingen god til alle, som du har stadig. Ej, præcis. Alle til syd. All to south, man. All to south. Ad med mip jungle her, mand. Det er irriterende. Hvad er det birketræ, jeg skal fat med? Ja. Hvis der er andre træsorter, så bare tage med os. Men birketræ nok... Der er en sjov træ. Amaranth. Ja, tag den med os, De Amaranth... planker kan Steven godt lide, mener jeg. Hvad mener dem? De lille er inde i. Okay, så er det ikke dem. Og det var et eller andet smutter der. Jeg tænkte, vi skal begynde at plane det lidt ud, sådan hister her. Ja. For skal vi så ikke bruge ulv og sådan noget? Ja, vi skal bruge cotton seeds også, hvis du finder nogen af dem. Faktisk, hvis I lever nordpå. Det er faktisk mega smart, det der potter, vi har her. Den skiller ad, sådan muragtigt. Ja. Anders, hvis du lever nordpå sådan omkring 500 blocks eller sådan, så er der en mega farm af både får og tør og gris. Ja, det tror jeg lige, jeg har fundet. Ja, det er sådan alle mulige dyr. Ja, Diego, vil du sætte en timer i gang? Jeg skal gøre den. Ja, jeg har en. Men jeg har sat den i gang. Ja, så har vi to. Okay, du har sat din i gang også, eller? Nå, okay, cool. Det er min gamepad, jeg sidder og spiller med den. Nå, lol. Okay, cool, så stopper jeg bare min igen. Birk! Den er sat til en 30 minutter, ikke? Ja. Okay, cool. Det kan være, at jeg anskaffe sådan en gamepad der. Det er en lovlig ting. Ej, så gider jeg ikke. Mega dejligt. Jeg har SteelSeries, man. GG. Nå, så lad os, skal vi have træfarm i... de der fucking vanilla plants der. Det var hurtigt upgrade til det her Wooden Age som minimum. Ja. Ja, de er fucking irriterende, de der vanilla pest der. Det kan være, at vil du arbejde videre på det her, så finder jeg lige nogle bier. Eller så kan vi ikke komme videre. Jo, prøv lige, det er jo ingen lig... Jo, det er jo quiet. Er det hertil? Hvorfor noget? Det er da ikke nu, vi skal bruge det her, det? Jo, du skal have bierne i hvert fald. Gather enough bees for at least 8 queens. Åh, det er en ekstra. For at least 3 queens. 3 dronninger. Jeg har lagt clay over, Steam. Der ligger 64 blokke. Ja. Og så skal jeg lige se om... fald, vi kan ikke... Time wood. Vi skal lave et granary også. Vi kommer ikke videre til wood i den her episode. Ej, ikke den her episode her. Nej. Det er nok første episode 10 eller sådan, tror jeg. Ja, udmærket klar, hvad det gør. Twilight Forest. Nå, okay, sådan der, så har jeg... Hvad var det, du sagde? Der var sådan rimelig mange, både kilometer og timer, der var lagt i det, ikke? Jo. De siger det sådan, at man vælger at bruge 2 uger på det, og så en 6 måneder senere, sådan at hvor fanden blev de 6 måneder, ikke? Står der. Havde vi uld, eller har Anders... Det er jeg gang med at samle nu. Okay, cool nok. Så vender jeg med de her bier der. Jeg skal bruge uld. Der er en bitube her. Ja, en af de gode ting, det er, at vi har fået fat i sengen der, så vi kan udnytte, at det ikke er nat og sådan noget der. Det er rimelig vigtigt. Det er lige til at starte med, i hvert fald. Ja. Nå, skal jeg begynder vel bare at lave flere rum. Vi skal bruge...
Jeg har lagt en del klæde inde i chesten. Ja, jeg har allerede taget fat i det. Commercial, vi skal bruge her. Residential, vi kan lige så godt lave en gruppe færdig her, før vi begynder at lave nye bygninger. Jeg har fundet det der cotton seeds. Nice. Det skal vi også bruge til at få... det kan vi få string og uld med. Build at least one additional entrance, det har vi gjort nu. Expand the hut to at least 10x10. Og det kan vi jo sagtens gøre. Det kan du bare udvide den til 10x10 i stedet, hva'? Jamen det er det, jeg er i gang med at udvide den til med flere rum, så... Okay, super. Så det... Lad os se... Hvis jeg så gør sådan der, så sparer jeg lidt... Det er lidt dumt egentlig at bygge den lige der. Ja. Okay, cool. Hvor lang tid går der? Okay, cool. Det passer meget fint. Yes. Der er med om halv time. Tiger Wood. Tiger Wood? Ja, det står der faktisk. Tiger Wood. Lol. Nice. Nå, jeg har lavet den næste entrance til den næste dør lige ved siden af... Vil du være lave en hot mere, eller hvad? Jamen, hvis vi skal udvide, der er her... rooms. You must have at least a bedroom and a main room. Og så et workroom, storage room og additional stage appropriate rooms. Giver ekstra point. Men jeg tænker bare, at vi skal bare have et bedroom og et main room. Ja. Så vi bare bygge et ekstra rum. Til fire senge med den næsten. Når vi får lavet de senge der. Så vi alle sammen har et small point. Og det skal jo være mindst... for hele bygningen skal være mindst 6x6. 4... 1, 2, 3, 4, 5, 6, sådan der. Så sige en seng. Manabin. Skal der være mellemrum mellem sengene? Nej. Okay, fint nok. 1, 2, 3, 4. Jeg vil faktisk godt sætte den der i stedet for. Jeg tror faktisk kun, det er det første hus, der skal være 6x6. Hvor meget? Skal vi stadig bruge klæge? Problemet er lidt, at vi skal udvide. Og at der skal være sådan en pæl imellem. 1, 2... Så en pæl, 1, 2, sådan der. Vi er nødt til at have support, fordi de er for store, de bygninger her jo. Mm. Det er nice. Nå, ja, build. Ja, og jævn ud, så du kan komme til at... Det er lidt mere realistisk med det der support der. Ja, det er nice. Lad os se, sådan der. Så. Så tror jeg faktisk, at næste bygning er... Sådan ved at være done. Amazing Potter. Skal vi skip de ekstra point? Og så det der workroom, alt det der, få det i root state i stedet for? Ja, lad os, altså det vi kan skip det, altså det, jeg synes bare det er vigtigt, at vi kommer op i root state, så vi har tools til at grave og... Mange gode det, hov, fuck. Det er ikke fordi, at vores røgalarm lige er startet. Det er godt, du snart skede, hva'? Ja. Jamen, vores røgalarm, bare du står og puster op i den, efter du har været ude at ryge, så begynder den næsten at pive. Lol. Det er latterligt. Latterligt, mand. Det er latterligt. Sådan der. Vi har built an additional entrance, vi også har gjort. Det kan vi bare bygge i soveværelset. Ja, lad os da få en indgang i soveværelset. Og dobbelt der har vi... doors must open with pressure plates or buttons. Det er bare at lave det. Må vi lave det? Vi må godt lave wooden pressure plates. Bare lave det ud af træ, ja. Det står det, vi godt måtte. Men er vi ikke må lege med sten endnu? Ja, det er langt til, før vi må det. Det første stage 28. Og det er stage 3 mere, der. Jesus, du er... Og stage 1 er vi ikke engang halvvejs færdig med. Hov, det er lidt dumt, det jeg har gjort her. Spørgsmål. Så vi får den der betaling, du snakkede om, ikke? Wooden pressure plates er en meget, meget dum idé her udenfor. Ja. Der er gået 7 minutter. Okay, 20 minutter, siger du? 7. Der er 23 minutter. Jeg skal lige have min telefon til at fatte. Det er mit fingre på. Jeg hopper. Det er eating time, eller hvad? Sådan der. Tak. Jeg skal lige nyse også. Tak. Sådan der. Og sådan der. Så er jeg også, så er vi også klaret den. Emergency escape hatch. Hvorfor fanden kan jeg har jeg ikke været død siden, eller hvad? God damn it.
Jeg har leget med Nemo, har sådan et, der er sådan en mod på, der gør, at man kan lave sådan nogle syringes med den blod i og sådan noget, så kan du udvide dit blod, så du kan flyve, og du kan alle mulige mærke. Det her på, og det kommer først af igen, når jeg dør. Men jeg bare, bare med... Så gå ud og dø. Åh ja, god idé. Jeg kommer ind og hjælper med at sove. Ja, det må du meget gerne. Så kan du dø i der, så spawn du alligevel der. Bare lige tømme. Der er en ekstra på nu. Sådan der. Ja, okay, 2 ud af 3. Åh, den der. Ja, Diego hoppede af. Det er derfor, der er en mindre. Jeg har problemet, jeg kan ikke dø af fall damage. Fuck, det er lige bare, det er kun, at jeg kan flyve, at jeg ikke får fall damage. Så det er bare at lade være med at flyve, jo. Så skal jeg nok dø på et eller andet tidspunkt. Åh, jeg kan selvfølgelig dø ham her. Åh, altså lige min hjelm er sådan ikke for skadet. Det er da virkelig irriterende, det er med ham der. Baby zombie'en. Ja. Oh my god. Giver du godt også dræbe mig, for fuck's sake. Kom nu, baby zombie. Ja, nej. Skal om lige lidt væk fra dig, ja. Se, så baby zombie rundt om bygningen her. Ja. Ja, jeg kommer og smager dig om i... Så. 2 HP nu. Kom så. Go. Hvad laver Anders egentlig? Ved du ikke, hvor meget jeg er? Ja, eventyr. Nå, du kan sgu da bare slå mig ihjel, mand. Åh, okay. Lad os lige dræbe ham med. Ja. Slå jo, ja. Slask ikke engang. Jeg fik samlet lidt shit op også. Cool, jeg er lige her. Og nu kan jeg ikke flyve. Du får din hjelm her. Den skulle du nok have taget af inden. Det gjorde jeg. Jeg har 2 hjelm med. Kan du ikke bare lige tage noget af det her? Jo, bare ikke noget. Åh, de der hopseed planks er nice. Skal jeg lade være med at æde chilierne og sådan noget, eller hvad? Og så bare... Nej, altså vi skal kunne overleve, så bare spise, ja. Så må vi... Det er nok det, der kommer til at holde os tilbage mest. Ja, ja, men altså, det er jo ved at få mere sig selv over. Så det er ikke opdaget med mig. Oh, jeg har vi 2 forskellige bær? Det har vi sgu da. Jeg har lige jeg haft nogle blå bær. Jeg har masser af shit med. Prøv at se her. Jeg har masser af lækre ting med. Oh, nice. Så de kan vente. Der. Er det forskellige bær? Det er blueberry. Nice, så har vi klaret den. Og jeg har også raspberry her. 34 styks. Sweet. Så er det jeg kan udvare på dig. Du sidder og skriver ned, hvad vi har klaret og bla bla bla. Ja, det gør jeg. Det gør jeg mellem episoderne. Jeg vil sådan lige klare. Okay, lad os lige købe. Okay, vi har kun brugt clay til vores hus. Det er done. Husets dimension skal mindst være 6x6. Det er det også, indvendigt. Vi skal ekspandere huset til 10x10. Indvendigt, det er det også, fordi jeg har lavet et 4x4. Build at least one additional entrance. Det har vi ikke gjort endnu. Men det er jo bare at bygge den her. Sådan her. Skal vi bare lige lave en wood door? Altså, husk, har du det? Ja, det har jeg. 2 sekunder, jeg har lige fået med ham. Der, skud. Oh. Sådan der. Jeg har lige fået en masse seeds ind i det her. Sweet. Sådan der. Dobbelt dør har vi nu. Vi har 2 entrances. Så vil sige, vi er næsten færdige med vores eget hus her. Additional entrance do not need to have a double door. Lol, jeg har lige lavet en dobbelt dør. Doors must open with pressure plates og buttons, det gør de også. Escape hatch, den skal vi lige have lavet færdig. Den er herovre. Der var noget plads, synes jeg. Vi har forresten mistet point. Fordi at der stod, at man skal nok 4 creepers i løbet af stage 1. Og man får et point, hvis creeper ikke har sprunget noget af dine basisstykker. Upsie! Det er fint nok, det gør ikke så meget. Nej, jeg har lige dumpet i kisserne med seeds og mad og sådan noget. Sweet. Jeg står og spiser bare, jeg skal spise. Men lad os... Skal jeg til at plante 3 også snart? Vi kan lave en træfarm, kan vi ikke begynde på det? Ja, vi gjorde det her. Hvad er her? Nå, her. Skal vi så ikke lave... Har vi birk? Tre. Her skal første 3 være. Der næste. Altså det er bare lige så jeg har en idé. Skal vi sige, der er 3 mellemrum? Nej, 2 mellemrum, det er fint. Det er også udnyttet, så vi har så meget. Bare lave 2 mellemrum.
Ja, okay. Lorte fucking spat. Hvad nu? Hvad laver jeg? Ikke nu. Hopseedplank, dem skal vi altså have fat i nogle hopseeds. Saplings, fordi de ser fucking fede. Der går meget rod af det her kister her. Åh, vi kan gøre det her. Sådan der. Escape hatch done. Kan vi bare ikke blande oak saplings? Det kan vi sagtens. Fucking dejligt, der. Hvad var det for noget? Escape hatchet, hvad er det? Det er... Den er frygtelig grim. Den er frygtelig grim, men den skal bare være der, så. Det må vi ligesom, vi kan modernisere lidt. Jamen det kan vi gøre i næste... Tror jeg, tænker jeg. Måske. Nå, uld, siger du. Der har jeg masser. Der har du masser. Det ligger i kisterne. Ja. Jeg skal bare kunne lave. Så det var 1, 2, 3. Ej, det er det, jeg sætter på døren. Nej, hvad er det så? Er det her den sidste, vi går så? Jamen, er det ikke for tæt på døren? Jo, men det gør ikke noget, vi har om på den anden side her også, Anders. Jeg har lige lavet plads til det, så det er lige så stort som det, vi har der. Jeg har bare ikke flere saplings nu. Nej, det er fint nu med det. De vokser op, og så får vi... Har vi nogle bones? Vi må bruge det? Vi skal gemme dem, tænker jeg. Nå, okay. Ja, vi har ikke nogen, men vi skal gemme dem, fordi det er også en... Ja. Oh shit. Det er et ekstra additional sådan point. Ja. Sådan der. Men det er oak saplings, dem her jo. Det er jo ikke gennemtænkt. Vi skulle have haft de andre jo. Birk. Men det er også det, jeg spurgte om, om jeg skulle plante dem her. Ja, det skal være birk, sorry. Så det har vi ikke noget af. Jo, Diego, han der henter nogen. Jamen, Diego er ikke kommet hjem nu, han der. Jo, han har der ramt rundt, har han ikke det? Jeg ved ikke, om han dumpede, men det ved jeg ikke, om han ikke gjort. Det er bare, hvis det bliver for høje, så kan vi til at bruge en krig på at rykke sådan tre dernede. Det gider jeg ikke. Ja. Så vi er ikke uden tool, det magter simpelthen ikke. Nå, jeg går syd på, og så finder jeg nogle birk ting. Vi skal bare have en eller to. Så er vores hot færdig. Indvendig her. Vi kan jo ikke engang koge vores mad. Nope. Nej, det er derfor vi har bær rundt om jo. Og jeg er i gang med at lave masser af chili og tomat. Så lækkert. Nu har vi et bedroom og et main room. Skal vi ikke tage så noget mere? Jeg har mega mange seats. Jo, lad os blive. Jamen det er jo meget på, hvad du så. Bare det der allerede er sort ud jo. Hvorfor sagde den? Jeg tror lige, jeg stjal det hele. Haps. GG. Vi skal have reeds også, mand. Har vi noget vand et eller andet sted, som ikke er sådan der? Det må vi have heroppe. Jeg har ikke minimap lige nu, det er træls. Hvad er det her? Drum? Hvad er det? Oh my god, der er mega mange berries her. Drum. Det er bare lag. Bare lag. Parlag. Parlag også, jeg tænker. Der er flere af de her mål, hvad hedder det, mandelberry? Jeg har ikke hørt de der drum, dem har jeg ikke. De der bær, dem kan vi leve højt på. Har du ikke flere bær, Sine? Hvordan ser du ud med kaktus? Det har vi ikke noget af, det må du godt ligesom med, det skal vi også bruge. Okay, jeg kører lige igen. Okay, vi har et main room, vi har et soveværelse, vi har medicines escape hatch. Det er så en af de ekstra, der er på serveren. Buller. Vi har crafting bench, dobbelt kiste, seng. Hov, vi skal have item frame. Og en painting, oh god. Vi skal bruge uld og string. Nå, det giver ekstra dog. Det er ikke noget, vi skal have. Det kan vi altid tage. Skal vi tage det bagefter, når vi har lidt mere infrastruktur? Nå, crafting bench, dobbelt test, bed. Det har vi. Nå, jamen det var det. Jeg planter altså bare det her, så må det lige stå, hvor det er. Commercial. Vi skal have et granary. Vi skal have en bygning til... det er mere clay. Til vores mad. Det skal vi have. Så det er vel bare go nuts. Den skal vel ikke engang være så stor, skal den det? Hvad for en? Den skal vel bare være 6x6. Vores madbygning. Nej, det måske ikke være så stort. Der skal bare være plads til noget kiste og sådan noget eller andet. Så spørgsmålet... Jeg har så bare blandet de seeds, jeg havde. Så spørgsmålet bare, hvor den skal være henne. Det var dejligt, hvis den skulle være sådan tæt på marken her. For eksempel her eller sådan noget. Ja, lige her. Ja, der er så man lige kan... Og så måske have sådan en lille gang imellem her. De tre her, de er sådan... Eller fire her, det er en gang. Ja. Og så måske starte med at bygge den herfra. Vi kan jo altid lave om på de her buske her. Det er jo bare noget, der står der imidlertid. Ja, vi kan altid... Altså, altid rykkes rundt. Og vi kan altid rive bygningen ned og så opgradere dem. Ja, præcis. Nå, okay.
Så man skal have 6x6. Man skal bygge klage. Ah, det er sindssygt, mand. Ja. Jeg tror, det er det første klagehus, jeg nogensinde har bygget i Minecraft. Ja, så. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skal jeg skaffe mere klager, eller hvad? Det må du meget gerne. Jamen, vi får helt sikkert brug for det, altså. Ja, for jeg kan ikke bygge granaryet. Åh, vent, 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 Anders. No dimension requirement. Lol. Så den, må, den behøver faktisk ikke, den kan godt være bare 2x2. Der har bare ikke plads til så meget mad derinde. True that. Hvis vi laver et crafting table her, ikke? Og så en double keyst her, og en double keyst der. Det vil sige, at den skal bare være hertil. Okay, prøv at hold. Jeg har en idé til det, Ja. Kan I ikke bare, du ved, der hvor den er midtergang går ud med buskene der. Ja. Okay? Kan I ikke fjerne lige et par rækker ind, og så bare sætte sådan en lille firkantet hus der. Altså virkelig lille et, og så bare hvor der bliver plads til en keyst inde. Og det er faktisk en god idé. Ja, du kan jo lære. Super. Står den sådan... del. Christian, det lugter fucking godt det der. Det er træls. ja, så det var egentlig bare at bygge en lille bitte bygning her. Der bare har en dobbelt kiste, eller hvad? Ja. Vi var ikke brug på mere, så hvor meget mad tror du lige, vi når for? Nej, altså... Så leder det også, ikke? Præcis, true run. Det begynder at blive mørkt. Og I skulle sove, fordi det er en trælser rundt derude. Ja. Kommer du, Anders? Okay, jeg sover inderst til venstre. Sæt skilte op der, hvor I sover. Det må vi ikke. Vi må ikke bruge skilte. Det er lavet af træ. Åh oh, nej, jeg sidder fast herinde. Sidder du fast nu? Nej! Åh, det er dumt lavet det der. Fuck. Jeg fjerner bare lige, jeg kan bare fjerne den her. Okay, ikke fjerne din egen seng. Så må du lige fjerne dit spawn point, jo. Hey, jeg har fået en quarried stone. Åh oh, nej. Nej, har du fundet det? Jeg satser på, at jeg ikke dør. Kan du ikke mark det, Steven? For de er fucking fede. Nu satser jeg på, at jeg ikke dør i løbet af... Ja, i løbet af de næste 10 minutter. Ja. Og lad os se, sådan der. Og sådan der. Så kan der i hvert fald være en dobbelt keys derinde. Har vi Blackberry? Nej, det har jeg, tror jeg ikke, jeg har. Nu har vi det i hvert fald, det går ud fra. Hvordan kom du? Den lille bitte mikrozombie, der render rundt nede i jorden, det er jo umuligt at gøre noget ved den. Ja, jeg tænker, min plan var det, at man også skulle have bær her. Det var en, der fældede den der for højene. Men jeg tror, det er... Jeg tror, det er til at træffe ham, eller hvad? Var det ikke det, Steven? Nå, jo. Skal du hvad? Nu er det mig, der er dumme her, ja. Ikke noget. Hvad er der bare igen? Og så skal vi vel have... Så skal vi vel have klæ. Nu... Ja. Nå, nej, det brugte du til at bygge. Ja. Den er hvid, og nogen kendte... Pas. Nå, jamen så er det vel ud i verden. Ud og udforske lidt. Det er jo hurtigt, man kan bruge sådan en klage der. Det går satme stærk, mand. En stærk, det er 16 blokke. Okay, wow, jeg har sat en mark her på Grøy Stone. Jeg har fået hentet 11 saplings. Nu kan jeg bare ikke huske. Jeg løb sydpå. Syd, ja. Du skulle have sat en marker. Har du journey med benslet, eller har du... Så kan du bare trykke på J. Eller M, hvis du har Opis. Nå, M er det der, hvor man kan se alt map? Ja. Det skal jeg på i stedet for. Det er så meget fedt og verdensfedt. Eller J. Mm. Prøv J. Det kan være, det var dumt, ah. Okay, det er det, jeg har installeret i hvert fald. Det er også meget nice. Det kan du få ud i en browser. Ja. Det er lidt federe. Den opdaterer også løbende. Fuck jeg har forresten fundet mere klage. Ups. Jamen, jeg kan også udlede lidt nu. Hold, jeg har fundet appetite. Det bliver vi glade for senere. Det håber jeg. Så en wooden hoe, den kan man godt ikke bruge til særlig meget. Nej. Hoes der, de jeg har også fundet... Er det ikke appetite, jeg har fundet? Jo, jeg har også fundet appetite. Det er træls at skulle rende forbi så meget. Nå, der er meget clay lige her. Åh, der er meget clay lige her! Vi kunne selvfølgelig bare være smart og så finde clay biome. Er der også sådan noget? Ja, det er 1,6. Åh, jeg går ud og leder. De er ret træ... Er det 1,7? Nej, det er 1,6, tror jeg. Ja, hvis det ikke er der, så finder jeg det aldrig. Ja, så har bare lidt mod sådan... Ej, det kan faktisk godt være, det 1,7. Pas, jeg kan ikke huske det.
Lad os bare lade være med det. Der er Quarrystone lige ved siden, hvor vi bor. Hvad er det? Minewood? Flagbarn, det er fucking fedt. Hvad fucking Minewood? I love it. Bare tage noget med hjem. Ej, du går helt amok med de der kreative ting der. Det bliver nice. Vi skal finde ud af, hvad vores vej er, sådan der skal bygges af. Skal vi gøre sådan, at vi kun må besøge de andre også, hvis vi har vej derhen? Jo, det kunne vi godt. Så skal vi sådan bygge vejene derhen og sådan noget. Ja. Ja, det kunne være rimelig nice. Vi kan bygge det med Minecraft. Det er lidt navngive de her, hvad hedder det, villages og sådan noget også. Navngive... Det er ikke bare hedder... What the fuck is what? I love it. Så det ikke bare hedder hvad? Så det ikke bare... Det ved jeg ikke. Nu glemte jeg, at jeg kom fra det. Jeg blev betaget det her. Jeg lavede lige en Diego. Ja. Inden på den her kastet. Åh, hvad er sommerfugl? Hvad er det, hvad er sommerfugl? Og vi har olie. Ret tæt på. Fuck. Hvor meget er... Okay, det burde være nok det her, til at lave sådan en lille bygning der. Nå, men det var granary. Only food is allowed in the granary. Any kind of food is allowed in the granary. No rotten food, det giver et ekstra point. Use barrels instead of chests. Det kan vi godt gøre jo, det er jo dejligt at have. Det kan vi sagtens gøre, ja. Fordi food, det er jo ikke sådan, der er masser af forskellige der. Så vi kan også holde styr på, hvor mange stacks vi har. Hvor meget, altså talmæssigt vi har. Skal lige finde ud af, hvorfor... Jeg har lige fundet en masse clay her. Jeg har 3 stacks, tror jeg. Ja, næsten 2,5 stack. Det er sweet, vi fandt sådan en lille minidal i dalen. Så vi kan sådan udvide fra den. Og det bliver jo i princippet et problem. Vi skal bygge sådan et center sted og bygge rundt om den. Hold jer for black tree dye ud af det her. Nice. Center sted, kan vi ikke lave det med det samme egentlig, som vi har noget bygget ud fra? Jo, det burde vi egentlig godt kunne, men det burde faktisk næsten være det her område. Men det her område kan vi jo lave om, når vi kommer videre, så kan vi lave det her område om til plantations og alt der. Det ville være næsten være det optimale. Det er lidt wave på den her. Det er vi lige nødt. At? Zombies! Dø med dig, mand. Ja, yeah, zombiehoved. Yeah. Det er tiden. Den siger... 5 minutter. 5 minutter? Det her hus, det er bare sådan en lille fucking bus op sted, mand. Nå, men det her skal vel bare... Hvor meget mad har vi af forskellige typer? 4? Altså, vi kommer til at køre rigtig meget chili, jordbær og tomat. Det er okay. Det, vi kommer til at køre mest af. Det er det, jeg vil fokusere på i hvert fald. Så lad os... Det er jo lige før, vi lige skal udvide den. Fuck, det vi udvider, ja, altså lige... Egentlig, hvad jeg siger... Men gør det, så det bliver symmetrisk. Ja, kan du ikke... Ja. Ja. Vi skal, ja, vi skal have plantet de træer der, snart. Ja, jeg går i gang med det nu. Sweet. Jeg havde lige 12 saplings. Sådan der. Hold kæft. Hvor er klæde, det er mærkeligt. Jeg har aldrig nogensinde bygget med klæde før. Nå, jeg udvider også lidt, lige en smule mere her. Okay, jeg har 7 tilbage nu. Er det ikke fint nok, det hus her? Bortset fra, at det er faktisk for stort. Træls. Er det, hvorfor er det for stort? Der skal support beams op. Jamen, så lad os sætte det et andet sted, det her hus. Jamen, det er fint nok, er det ikke fint nok her? Det kommer da til at passe med gangen her. Eller gør det ikke det, eller hvad? Det ved jeg ikke. Tror ikke, det bliver irriterende, eller hvad? Det tror jeg ikke. Vi skal jo opgradere det senere, kan man sige. Sådan der, så er der dobbelt døre. Bum. Ja, det er fint nok, det her, synes jeg. Også når vi skal lave storbyen, så er også de der support ting der, de kunne se rimelig nice. Hey, man kunne lave dem på en nice måde. Vi skulle bare lave det herovre. Hvorfor noget? Hvad kan vi lave herovre? Inde i bjerget. Madhuset. Kunne det kunne man bare klæde indenom jo. Det er lige meget, og sådan. Det kunne man faktisk godt. Lad os gøre det. Giv du hjælp med at pille huset ned så? Det er hurtigt, jeg vil gå i gang med at grave på det. Det tager længere tid at grave. Ja, okay, ja, ja. Gør det. Okay, men så er vi... Hvor bredt skal det være? Hmm? Hvor bredt skal det være med klæde? Med klæde... Jamen, skal vi lave det... 5, 6, 7... 7. Så det er 5x5 indvendigt. Så kan vi nemlig sætte en beam i midten. Så vi skal til at bruge dobbelt beams. Det er fucking åndssvagt.
og syv et andet led også, eller hvad? Ja. Jeg kan godt lide det, Anders er ude og lede og forklæde, at det er ham, der ikke må dø. Nå ja. Og du må egentlig heller ikke dø, Steven. Du har ikke nogen seng, jeg har flyttet din seng. What the fuck, Anders? Jeg kan bare se, at der sådan begynder at spawn clay og sådan lidt. What the fuck? Og så er der Anders, der står oppe i et træ og kaster den ned. Åh, vi har et træ, der er vokset. Nice. Vi skal egentlig bare sørge for, at der aldrig er nogen træ, der sådan set er vokset. Så vi har træ nok. Åh, oh, det var dumt det der. Jeg har en masse klage med hjem. Nice. Det må lige godt få det på, når der skal bygge. Ja. Og så mere? Hold da kæft. Nå, ja, jeg er meget mere. Okay, nu har vi nok klage i hvert fald. Nu behøver vi ikke mere, tror jeg. Fordi jeg mener, det jeg er fandt, jeg fandt lige sådan en sø, der bare var fyldt med klage. Det ser ikke ud til, at der... Jo. Nej, okay. Der er ikke flere bygninger, når vi er færdige med den her granary. Super. Så er det kun at få fat i de items der. Åh, Stine, nu har du hjelm på godt nok. Hvornår var det? Var det kl. 10, vi blev i gang med at downloade cirka? Ja, det tror jeg. Var det bare sikkert? Ja, jeg tror jeg godt, du kan downloade inden. Ja, det var 9 et eller andet, der er ret sikkert. Jeg har sovet til kl. 4 i dag, bare for at være klar. Altså, jeg ved, at Jonathan, han går amok. Jonathan, han ligger og sover. Han gik seng der klokken dem, og okay. Jeg ved ikke, 2 eller sådan noget. 3. Du har lavet den, som den skal være, så jeg kan godt begynde at bygge. Jo, more or less. Okay, husk, at hver gang vi bygger 3, så skal vi sætte en support beam, faktisk. Det undrer mig. Bliver de her vokser der buske oven på buskene? Ja, de udvider sig selv. Ja. Nå, jeg undrer mig om det. 3. Jeg har sådan bare gik rundt og tollede og bare sat nogen ovenpå for at irritere mig. Nej, det gør den selv. Det er også helt mærkeligt, synes jeg. Så det bliver wow, sådan, det ser ikke ud. Det bliver sådan beskyttende. Og så er der en douchebag, der bare har hoppet på marken lige her. Ja. Nå, der er mad nu. Den passer tiden, ikke? Og snart. Den passer som en færdig også. Jo. Der var den. Nå, så må vi stoppe her. Og det var fedt. Så lad os se, om vi kan afslutte... Hvad hedder det? Stage 1? Det kan vi nok ikke, men vi kan prøve i episode 3. Nu er vi faktisk ved at nå så langt, at vi faktisk er nede på technology, magic, transportation, og så vores farm. Den zombie er på loftet. Det er zombie. Nå, jamen... Cold, man. Vi ses i episode 3, så må vi få håb, at Diego er med igen. Steven, jeg må ikke dø. Okay, jeg tager lige det her med. Nej, det har jeg ikke, Når zombie hopper ned på det her og ødelægger det for os. What the? Må jeg lige holde tilbage. 12, nice. Ja, den hoppede. Ja, de er syge, de mobs der. Nå, jamen så er det vel bare ind og sove. Ind og fucking sove, ja. Hvad for en er min? Det er lige meget. Anders har ikke nogen... Jeg tager den sammen med Anders der. Sådan der. Jamen, vi ses. Halløj, huha!